Må du stadig huske lyden af et af Aarhus' største arrangementer gennem nyere tid? Men nu tyder alt på, at det er slut med Classic Race i Aarhus, efter at fonden bag har måttet erklære sig konkurs. I mere end 10 år har arrangementet været besøgt af tusindvis af gæster, kendte som ukendte, der har kunnet glæde sig over såvel klassisk som moderne motorsport. Og så har der været den mere raffinerede underholdning, som den stuntkøreren Erik V. fra Vejle kunne præstere. Og for ham blev det således sidste gang med kliken i Aarhus. Her præsenterer Erik V. et spektakulært show sammen med en af verdens bedste stuntriders, nemlig Mike Jensen. Ja, det er rigtig, rigtig spændende, for jeg også kører ved siden af en tredobbelt verdensmester på motorcykel. Det er mega spændende for mig at være så tæt på og se den akrobatik og den styrke og behændighed og fokus, som Mike har. Det er unikt. Mike, hvordan startede det for dit vedkommende? Jamen det blev sådan rigtig krøllet. Sådan ja, kort fortalt? Jeg har bare set en YouTube-video og blevet inspireret, sat det i værk. Så der er selvfølgelig nerver, men der er ikke grundlag for at have nerver, hvis det giver mening. Jeg synes, når man tænker på, at vi ikke har prøvet at lave noget sammen før, så synes jeg egentlig, vi gør det rimelig fornuftigt, fordi der er jo ingen tvivl om, at Mike han er den sårbare i det partnerskab, fordi jeg sidder jo beskyttet inde i en bil. Så derfor har vi ligesom aftalt, at Mike han er orkestret, han svinger taktstokken, han kører i front, og så laver jeg underlægningsmusik, så jeg er røgmaskinen. Blandt tilskuerne sås den 24-årige Ferrari-fabrikskører Niklas Nielsen. Han vandt i 2021 GTE AM-klassen i Ferrari. Og dermed tak til Erik V., der også skriver bøger. Og også tak til Classic Race gennem mange år.